Det er en fornøjelse at byde dig velkommen til Uber. Vi er glade for, at du har valgt vores platform. I denne korte guide viser vi dig, hvordan appen fungerer. Fra at acceptere ture og kontakte passagerer til ubesværet at afslutte turen. Lad os komme i gang, så du kan køre med selvtillid. For at begynde at modtage turforespørgsler, skal du gå online i appen. Tryk på kør-knappen, så er du klar til at køre. Når du modtager en turbestilling, tryk på den blå bjælke for at acceptere turen, eller tryk på X, hvis du vil afvise den. Når du har accepteret, viser kortet dig vejen til afhentningsstedet. Head to your pickup address Gildevej 110. Hvis du skal kontakte kunden, for eksempel for at sige, at du er ankommet eller er på vej, skal du swipe op og trykke på besked eller opkald-ikonet. Opkald sker gennem Ubers anonymiseringssystem, så du hverken ser passagerens rigtige nummer, eller de ser din fortrolighed er sikret. Hvis noget forhindrer dig i at fuldføre turen, skal du blot trykke på afvis-ikonet til højre, vælge en årsag og bekræfte afvisningen. Så enkelt er det. Når du har accepteret en tur, er det vigtigt, at du indtaster de 4 tegn i dit tur-ID og den korrekte takst i taxameteret. Swipe op og tryk på Waybill. Her kan du se alt om turen, tur-ID, takst, afhentningsadresse, destination med mere. Husk at indtaste både tur-ID og takst, inden turen starter. Spring ikke dette trin over, da du ellers risikerer ikke at få betaling. Når du er ankommet, og passageren er i bilen, skal du swipe på Start Uber X for at begynde turen. Nogle gange kan du modtage en ny forespørgsel på en tur, mens du stadig er i gang med en anden kørsel. For at pause de indkomne anmodninger går du offline, din nuværende tur fortsætter uforstyrret. Når du når passagerens slutdestination, swiper du til højre for at afslutte turen. Efter hver tur giver både du og din kunde en bedømmelse. Det hjælper med at holde platformen sikker og respektfuld for alle. For at se din indtjening, tryk på ikonet øverst på skærmen. Her kan du se, hvor meget du har tjent i dag, eller tryk på Vis ugentlig oversigt for at få et overblik over ugen. Ønsker du at se tidligere uger eller detaljer fra enkelte ture? Gå til indtjeningsaktivitet. Har du brug for at opdatere dit telefonnummer eller din e-mail? Gå til Administrer Uber-konto for at redigere dine kontaktoplysninger. Tak fordi du tog dig tid til at gennemgå denne introduktion. Det glæder os, at du nu er en del af Uber, og vi ser frem til at se dig ude på vejene. Kør sikkert og velkommen til Uber.